Statens IT er jo en relativt ny etableret organisation. Vi har kun 2 år på bagen, og det vil sige, at vi skal arbejde med stadigvæk at få konsolideret vores organisation, arbejde med vores organisation, få fintunet vores processer. Regeringsomlægningen har gjort, at vi skal nedlægge nogle ministerier, oprette nye ministerier, nedlægge hjemmesider, flytte en masse brugere fra et ministerie til et andet ministerie. Det første projekt, det projekt vi allerede er i gang med, og som vi skal arbejde videre med i 2012, det er vores serverkonsolideringsprojekt. Vi er i gang med at flytte 2.200 servere. De skal flyttes fra 28 serverrum og ned til 3 serverrum. Og det er en kæmpe logistisk opgave. Det er et af Danmarks største konsolideringsprojekter, vi har gang i. Det andet projekt, vi skal til at sætte i søen her i 2012, det er et stort desktop-projekt, hvor vi skal konsolidere desktoppen for vores 11.000 brugere. Det vil blive et spændende år rekrutteringsmæssigt. Vi skal hive en række spidskompetencer ind til at rulle nogle af de store projekter, vi skal levere i 2012. Så vil jeg her fra Statens IT sige rigtig god jul og godt nytår. Vi ser frem til at modtage rigtig mange spændende ansøgninger i det nye år.